skinnindbundet lommebog, som er 8x12 cm, der er stor, men den har sikkert været nyttig på urmaren. Og urmaren, der har en skrevbog, det er Christoffer Galle, som er født og død i Næstved. Han var ude der urmaren hos sin far, og her har jeg taget nogle billeder af min fars aner. For øverst til højre har vi siddende Frederik Ludvig Galle, som er barnebarn af vores urmager. Han er gift med Karoline Hansine Henriette Jacob. Og hun er interessant. Det er sådan en knudepunkt i slægten, for hun har på et tidligt tidspunkt begyndt at samle oplysninger sammen. Hun har skrevet om sin barndom, hun har skrevet om sin mands familie, hun har skrevet om sine børn og børnebørn, svigerbørn, deres fødsel, dåb, hvilken kirke de døbte i og hvornår, og deres død, hvis de bryllup. Så hun har samlet en masse ting sammen og skrevet en lille bog, som der lå i hendes efterladenskab, da hun døde i 1902 i København. Adrian kom til Næstved. Vi ved på kirkebogen, at han blev gift i 1732 med Anna Christoffers datter. Hun var datter af Christoffer Korf, der var feltbereder og kirkeværge. Og det her med kirkeværge får mig til at tro, at urmaren sådan set har garanteret ret højt i borgerskabet i Næstved på kirkeværge, der er en utrolig stilling. Men det er min opfattelse, jeg ved det ikke. Men han har bygget uret til Sankt Peders Kirke i Næstved i 1734. Og det var så hans søn, Christoffer Galle, der anlagde den lille lommebog, der ligger henne i bogen, stået op, og den er vist på nettet, der en pige, der bladrer i, så man kan se det med forskellige sider. Han blev gift med Regine Sørensdatter, eller Sørensen, og de levede og fik børn, selvfølgelig en del børn, men den ældste søn blev så også urmand. Her har vi den første side i en lommebog, hvor han øverst skriver Christoffer Galle, Næstved den 15. oktober, anno 1752. Denne bog hører mig til med dig. Og den er skrevet på en blanding af dansk og plattysk, og den selvfølgelig skrevet en gotisk bogstav. Og der forskere, der tidligere har ment, at det var nok farens bog, han har overtaget, siden der var så meget tysk i den. Men han har jo skrevet sit navn på den første side, og det har han gjort i 1752, 11 år før fader døde, og på et tidspunkt, hvor han selv var 18 år, og åbenbart nyuddært urmager. Så det er sikkert en bog, han har fået af sin far med pålæg om at føre sine nyttige oplysninger ind i. Vi kan allerede se på den højre side, der står oplysninger om en ur, der står borgernes ur. Det er Mogensborg Kirke, er tydeligt til kirkeuret der, hvor han har skrevet, hvor mange tænder de forskellige tandhjul har, hvor mange tænder de forskellige drev har. Og ud fra det kan man så beregne sig frem til, hvor langt pendulet skulle være for min rigtige tid. Her er et eksempel til, hvordan man kan lave plaster til morter og sår. Og på den anden side er der en opskrift til, hvordan man laver sølvslagler. Man har også andre opskrifter. Messingslagler og postmestur til børn. Forskellige andre nødvendige ting, hvordan man laver dæk blandt andet. Så det er det, han har brugt sin lommebog til. Og så har han også åbenbart haft det med rundt, når han har været rundt på de forskellige kirker. Han har været på Mogensborg Kirke, så vi før, Sankt Peders Kirke i Næstved har han faren bygget værket til. Toksvær Kirke har han med lige holdt, Kongsvær Kirke, Rådstrup Kirke og Sove Kirke. Det er jo et stort område i Sydsjælland, han har besøgt. Og hvordan han er kommet rundt, ved jeg ikke, men han må nok have haft Esker Rådstrup, som er vores store distancer. Han kom ikke alene på kirkerne, kom også til herregård, og i hvert fald har han skrevet to herregårdsure, Spares Holm og Næstved i sin lommebog. Men da han udover de store og grove ure, så lavede han også mindre ure, stueure,
fordi hans lommebord er optaget Van Holmens stuebord. Van Holmen var postmester næste dengang, og det kunne være hans bord, der i dag står i næste museum, i det, der hedder Boderne, der ligger på siden af Sankt Peder Kirke i Næstved.